Mit navn er Brian Søgaard. Jeg er rigtig glad for at kunne byde jer alle velkommen i dag. Vi sætter i dag fokus på et af de spørgsmål, som rigtig mange teams overvejer, nemlig valget mellem en elektronisk og en fysisk backlog. Så til at gøre os klogere på det, har vi inviteret Søren Hjelholt fra konsulenthuset Udilic. Så velkommen til, Søren. Mange tak. Vi trækker i slutningen af webinaret lod blandt alle jer, der har stillet et spørgsmål, så I skal ikke holde jer tilbage undervejs. Det kommer Søren tilbage til om et øjeblik. Lodtrækningen er, eller det I kan vinde, er et klip til en Agile Masterclass hos Agile Akademiet. Så hvis ikke I kender dem, så kan I gå ind på agileakademiet.dk og læse mere om dem. Så jeg vil egentlig blot overlade ord til Søren. Værsgo. Mange tak. Så går vi straks i krig. Ja, som Brian lige sagde, det praktiske, skriv spørgsmål, hvis I har dem undervejs. Vi har ikke lyd igennem fra jer, så det er på skrift, og så skal vi nok prøve at tage dem. Hvis det giver mening undervejs, så svarer vi, og ellers så har vi tid til sidst til at samle op på de spørgsmål, der må være kommet. Og som sagt, ja, Brian har udloddet en masterclass til blandt dem, der stiller spørgsmål, og bare lige for at gøre det klart, det er et lod per person, og ikke et lod per spørgsmål. Så I skal ikke stille de spørgsmål, I har, og ikke bombardere os med alt muligt for at få flere lodder, den går ikke. En masterclass, bare lige for at sige, hvad det er vores halvdags kurser, som henvender sig til erfarne product owner, scrum master, ledere, andre, der arbejder med agile metoder, hvor vi prøver at fylde lidt mere i værktøjskassen på en formiddag. Det er en kombination af noget undervisning, og så noget konkret arbejde med de udfordringer, I sidder med derhjemme, med noget sparring med de konsulenter, der underviser. Nok om det. Som sagt, jeg er fra konsulenthuset Udilic, og vi er nogle af dem, der underviser hos Agile Akademiet, men der er bestemt også andre. Og ellers så har jeg min gang ude i forskellige store danske virksomheder. Jeg ved, der er en del af jer, der lytter med det steder, jeg eller mine kollegaer har været. Og jeg prøver at hjælpe med at implementere agile måder at arbejde på. Og noget af det, vi tit støder på, det er, hvor skal vores backlog være? Skal vi håndtere den fysisk på en væg i pen og papir, eller skal vi have den ind i et system? Og det er der fordele og ulemper ved begge typer, og det vil jeg prøve at belyse lidt af i dag, i hvert fald nogle af de erfaringer, jeg har gjort mig. Og så lidt på, hvad betyder det så, når vi mødes omkring vores backlog? Om den ligger det ene eller det andet sted, og den teknologi, vi anvender. Og I skal nok til sidst få min holdning til, hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer. Og så som sagt, så samler vi op på spørgsmål og svar til sidst. Inden vi sådan lige går videre, eller mens jeg lige snakker videre hen over den næste, så kommer der lige i jeres system et lille spørgsmål, så vi får en indikation af, hvordan I foretrækker arbejde, så kan vi jo se, om vi er enige, når vi når så langt. Men hvorfor er det overhovedet interessant at snakke om, hvor backloggen ligger? Kan det ikke være fuldkommen ligegyldigt, om den ligger i et system, som det er vist her, hvor vi har vores board repræsenteret teknologisk? Det er dejligt nemt at tilføje billeder, og alting er til at læse, eller om den hænger på en tavle med håndskrevne sedler og magneter, og hvad vi ellers bruger af farvekoder og sådan noget. Og jo, hvis man kigger på det fuldstændig nøgternt, eller hvad man skal sige, så opfylder de jo samme formål. Men hvis vi kigger ind i noget af det, der ligger bag det agile mindset, nemlig at prøve at forstå tingene sammen hele teamet, og lave planlægning sammen hele teamet, og arbejde med kravene alle sammen, så det her med at arbejde sammen, så giver det lige pludselig meget stor forskel, om vi arbejder ved en tavle, hvor vi kan stå alle sammen, eller vi måske sidder fysisk forskellige steder og skal finde andre måder at arbejde sammen på. Og det kan der være nogle fordele og ulemper ved begge dele, som jeg håber at kunne belyse i dag. Og så i dag snakker jeg om backlog generelt, og fokus vil være på en product backlog, altså en teamets kravliste. Der kan være enkelte eksempler på, og det skal jeg nok gøre tydeligt, hvor vi måske snakker om en sprint backlog i stedet for. Derudover kan der være en hel række andre backlogs, altså portfolio backlogs og sådan noget. De samme principper gør sig gældende, så når vi i dag siger backlog,
så snakker vi om product backlog. Og det er den, der er fokus på i dag. Yes. Og inden vi springer ud i det, der er der en her i... Yes. Jeg fik lige resultatet af afstemningen ind i min hørechokoladebolle. Det får I lige om lidt. Men en af the founding fathers i forhold til det agile manifest, Alistair Cockburn, har skrevet eller sagt noget om, jamen, hvordan er det, vi kommunikerer, og hvordan arbejder vi sammen, og i forhold til teknologi. Så man kan sige, nede i bunden, det han kalder kold kommunikation, det er, hvor vi har papir, og der snakker vi mere eller mindre om det dokumentation, og interaktionen er i hvert fald meget lille, især med det tempo PostNord har på i øjeblikket. Hvis vi sender et brev, så har vi 5 dage den ene vej, 5 dage den anden vej. Så tager det sådan små 14 dage, hver gang vi skal kommunikere. Så det her mere karakter af noget dokumentation. Og så bevæger han sig opad, hvor vi har noget bånd, altså så kan vi få noget stemmeføring med, så kan vi begynde at have noget videooptagelse. Men det er stadigvæk dokumentation og det envejskommunikation, og så bevæger han sig fra e-mail, som er mere og hurtigere, og så kan vi begynde at tale sammen, så får vi igen stemmeføring med, video, samtaler, og så kommer til sidst samtaler ansigt til ansigt, og så ansigt til ansigt, hvor vi faktisk står ved en tavle, og det er klart noget af det, han anbefaler i forhold til, hvis vi skal blive enige og tage beslutninger og finde ud af, hvordan vi laver backlogs, hvordan vi løser krav, hvordan vi arbejder, så er det klart mest givetigt og hurtigst det der at stå sammen og tegne på en tavle eller arbejde på en tavle. Så det her, det må I rigtig gerne have i baghovedet, når vi løber det næste igennem. Og så vil I se, at vi vender tilbage til den her, i forhold til, hvor lander de forskellige måder at arbejde med en backlog så henne. Så havde vi lige resultatet af den der måling, eller vores lille spørgsmål, hvor 42% siger, at de foretrækker en fysisk backlog, og 33% siger, at de foretrækker en elektronisk backlog, og det betyder så, at vi har cirka en fjerdedel, som har svaret ved ikke. Og det er jo fair nok, der kan være bestemt argumenter for begge dele. Og det er det, vi vil kigge lidt ind i nu, hvor jeg har 3 views, eller hvad vi skal kalde det på en backlog. Hvad er det, den skal hjælpe os med, og hvordan er det, vi arbejder med den, og der kan være nogle fordele og ulemper ved de 2 under hver af dem. Og det første, jeg har valgt at kigge på, det er noget omkring, hvor tilgængelig er backloggen, og hvor synlig er den. Et af de grundlæggende principper i det agile er, at vi skal have transparens i det, vi laver. Det skal være muligt for alle at se, hvad har vi gang i, hvor langt er vi, osv. Og så kan man sige, at en fysisk backlog, som hænger på en væg eller en tavle, vil altid være synlig for teamet og for interessenter, som kommer forbi. Dog kræver det som regel, at de er fysisk til stede, eller i hvert fald har kontakt til en, som kan sende et billede til dem. Men det betyder, at den er nemt tilgængelig for alle, der er i nærheden. Der kan være nogle udfordringer med, at hvis man kører det helt analogt og har håndskrevne user stories, så går det nogle gange stærkt, og så kan det være svært for andre at læse, og der kan der måske være noget fordel i den elektroniske verden. Hvis vi kigger over i den elektroniske, men så er vi noget omkring, den er ikke direkte tilgængelig. Den kræver ofte enten et login, eller at man har adgang, og det kan være nogle adgangsbegrænser på teamniveau, så det kun er teamet, der kan se en bestemt backlog, og se fremdriften i den, og se status i den. Og så begynder vi at lukke ned for noget af det her transparency, så hvordan kan vi så sikre, at alle har adgang til den? Og den er ikke synlig, eller hvad skal man sige, præsent for teamet, medmindre de går ind og søger den frem på deres skærm. Så når de sidder og arbejder på noget andet, hvis det er udviklerne, der sidder og koder, så har de ikke backloggen tilgængelig. Det vil de have, hvis den hang på en væg. Til gengæld, så har den elektroniske backlog den store fordel, at hvis man sidder på forskellige lokationer, så kan den ses af alle, og alle kan se det samme. Og så er der noget omkring, hvis man skal til at bruge et værktøj til sin backlog, jamen, så er der en læringskurve i at bruge det værktøj og finde ud af, hvad understøtter det, og hvad understøtter det ikke af processer og måder at arbejde på. Så her, der er bestemt noget til den fysiske backlog, som er noget nemmere tilgængelighed. Til gengæld, hvis man sidder på flere lokationer, kan der være noget, der taler for at arbejde elektronisk. Et andet blik på det, og
det er jo egentlig det rigtig meget handler om. Hvordan arbejder vi med vores backlog, og når vi skal arbejde med vores backlog items, hvad er det så, vi kigger på? Og hvad er det for nogle muligheder, vi har? Og der er den fysiske backlog, i og med at vi taler måske post-its, eller andre ting, vi kan hænge på væggen, og tape eller snore til at afgrænse forskellige områder. Jamen, så har vi nærmest uendelige muligheder i design. Den primære begrænsning er, hvor stor en væg vi har. Til gengæld, så når man arbejder med backloggen, hvis man begynder at have epics, som er nedbrydet til user stories osv., hvis der er noget sporbarhed og nedbrydninger, dem skal man manuelt vedligeholde via nummersystemer, og hvis man så finder ud af noget skal over til noget andet, så skal vi til at ændre nummersystemer. Så der er klart noget, som giver noget ekstra arbejde. Men til gengæld har man så fuldstændig frit slag i, hvordan man vil organisere sin backlog. Og så er noget, det kan være lidt set som en plus, når man skriver, hvis man skriver i hånden, og hvad man kan have på sådan et kort, man hænger på væggen. Det er med til at minimere mængden af information til det nødvendige. Så hvad er det faktisk for noget information, vi har brug for at vise i vores backlog, i hvert fald det, der er tilgængeligt for alle. Så kan vi have noget gemt nedenunder, som er mere uddybende, hvis vi har behov for det. Og så, det skal ikke være nogen hemmelighed, hvis man har alt hængende på en væg, så tager det bare længere tid at arbejde med. Hvis den, der var prioritet 10, lige pludselig skal være prioritet 2, jamen så har man 8 andre sedler, der skal flyttes ned ad væggen. Og det animerer sig nogle gange til, at man går på kompromis med sin backlog, fordi så begynder man at lave prioritet A, 2A og B og sådan noget, så kan de hænge ved siden af hinanden. Hvis man vælger at have fysisk, så må man også acceptere, at der nogle gange er lidt mere arbejde. Det den elektroniske kan, det er det indhold, der er i backloggen. Det er super nemt at organisere. Det er drag and drop som regel i de fleste værktøjer, hvor man ligesom siger, okay, den her prioritet, den ændrer, men den flytter vi op, så skubber den automatisk det andet ned, og hvis man printer en eller anden oversigt over de nuværende prioriteringer, så får man dem lynhurtigt. Ulempen kan så være, at man er fastlåst i nogle bestemte definitioner, hedder tingene. Nu epic og user stories, som vi gerne vil kalde det, eller hedder de themes og epics og user stories i stedet for tasks. Og der kan være mange definitioner og begreber, og de er ikke ens fra de forskellige udbydere. Jeg har set en del værktøjer. Nogle er meget låst i, hvordan de kører deres proces, og nogle, som Jira for eksempel, er mere åbne i at designe sin egen proces. Men så er vi tilbage i, at man så skal være superbruger for faktisk at designe en proces, som giver mening. Det man så også får foræret, og det er klart her, hvor jeg ser en af styrkerne, når man begynder at arbejde mere avanceret med sin backlog, det er, at man har historik, hvem har ændret hvad, hvornår, og man har sporbarheden efterhånden, som man bryder ned, hvad kom hvorfra, hvordan hænger kravene sammen, sådan nogle ting. Det som kan være svært at holde styr på i en fysisk backlog. Og så er der noget med, at der er en risiko for at registrere mere data, end der egentlig er nødvendigt. De fleste af disse systemer giver en stor mulighed for til at fravælge felter med information. Og man kan meget hurtigt komme til at sidde og udfylde en masse felter, fordi felterne er der, og så udfylder man information i den, uden at egentlig vide, hvad det er, man skal bruge det til. Og det er ikke sikkert, det er hensigtsmæssigt at bruge tid på. Og så det sidste punkt, som jo er i virkeligheden er det hele handler om. Jamen når vi står med vores backlog og skal arbejde med den som PO og med vores forretningsinteressenter og med teamet, jamen hvad er det så de her to typer af backlogs, de animerer til? Den fysiske, der er noget med, jamen, hvis vi har den hængende på en væg, så står vi sammen, kigger på den samme tavle, vi kan foretage ændringer i fællesskab, så vi kan flytte sedler, alle kan se, hvad der foregår, alle kan tage fat. Det kræver så dog, at alle er til stede, at dem, der skal være med, at de står i det samme rum og kan være med til at flytte rundt og være med til at prioritere og være med til at lave beskrivelser. Det giver sig til gengæld også mulighed for, at dem, der så er til stede,
de kan arbejde på backloggen på samme tid, så hvis vi kører noget refinement, og ved at nedbryde nogle ting, jamen, så kan man godt splitte sig ud i nogle mindre teams arbejde, og så sige, at vi kommer tilbage om lidt, og så prøver vi at prioritere de enkelte items ind igen. Der har den elektroniske backlog nogle begrænsninger, hvor man typisk har en redaktør, der kan sidde og arbejde på det. Det vender jeg lige tilbage til. Ja, det var de mindre grupper. Det den elektroniske backlog giver, det er muligheden for at få arbejde sammen, også selvom vi ikke sidder det fysiske sted. Det kan godt være samarbejdet har en lidt sværere karakter, fordi der er en, der ligesom er nødt til at være redaktør og føre pennen og skrive, og vi kan oftest kun arbejde en af gangen, og dermed vi risikerer, at værktøjet bliver styrende for, hvad er det for en proces, vi gennemgår, hvis der er nogle bestemte felter, eller hvem siger noget, hvornår. Det er især det, jeg ser omkring sprint backlogs, hvis vi sidder elektronisk til daily stand-up. Der er i sig selv noget selvmodsigende der, at vi sidder til daily stand-up og kigger i en skærm. Men lad det nu være. Men hvis man har et distribueret team, og vi så sidder ved hver sin skærm, jamen så er det nemt at komme til at kigge i backloggen, og så kan man sortere den på personer, og så får vi den rækkefølge, de personer står i hver gang. I stedet for hvem arbejder på det, der er vigtigst, eller hvad det nu, der skal være vores proces for at sige noget. Og så er der helt sikkert et element af, at vi mister en del af kommunikationen, når vi ikke kan se hinanden. Der er mange gange folk, der har holdt foredrag, som refererer til, at op til 60% af kommunikationen er kropssprog. Den er vist slået ihjel, den tese. Det var under nogle helt bestemte forhold, og især i konfliktsituationer, at kropssprog havde så høj en del. Men der er stadigvæk noget om, at hvis vi kun har det, der bliver sagt, og måden det bliver sagt på, så har vi mindre elementer i kommunikationen, end hvis vi har vores kropssprog og kan se nogle ansigtsudtryk og sådan noget. Så det, jeg kan ikke procentsatsen, men det gælder bestemt stadigvæk. Og så var der det her med, jamen oftest kan vi er der kun en af gangen, der kan redigere. Nogle af værktøjerne giver mulighed for, at alle kan redigere samtidig, men vi kan ligesom kun kigge på én ting ad gangen fælles. Og det er lidt svært at lave breakout i mindre grupper og sådan noget. Så værktøjet sætter nogle begrænsninger for, hvordan vi kan arbejde sammen. Men det kan være mange gange bedre, hvis vi sidder distribueret, end ikke at gøre noget. Og så inden jeg lige hopper videre, så kigger jeg lige over på Brian, om der er nogle relevante spørgsmål til de her tre. Så. Vi fortsætter, siger han, så det gør vi. Så lovede jeg at vende tilbage til den her med kold og varm kommunikation. Nu har vi ligesom lige kigget på, hvad er det for nogle elementer, som backloggen animerer til, eller vi skal arbejde med. Så hvis vi går ind i det her med, jamen formålet med at arbejde med en backlog, og formålet med at arbejde agilt, jamen det er, at vi skal forstå sammen og planlægge sammen, vi skal lave tingene sammen. Så er der også nogle fordele og nogle ulemper. Så hvis vi lige her i første omgang laver en forudsætning om, at vi ikke sidder på det samme lokation. Det skal jeg lige gennem lidt. Så det er klart, at den fysiske backlog minder om face-to-face på et whiteboard, som Alistair Cockburn snakker om. Vi står og kigger på det, vi arbejder med. Vi kan flytte rundt i det, vi kan uddybe det, vi kan nedbryde det, hænge det op. Og så accepterer vi, at det tager lidt længere tid at måske arbejde med, men vi får nogle andre fordele. Og hvis vi så tager den her forudsætning om, at vi kan ikke være på samme lokation, men vi har et digitalt værktøj, jamen så lander vi et eller andet sted mellem en telefonsamtale og en videosamtale. Og grunden til, at jeg har lagt den der, det er, at vi kan høre hinanden, og vi kan høre måden, vi siger det på, men vi kan ikke se hinandens udtryk, som vi ville kunne med en videosamtale. Til gengæld, så har vi dog et værktøj, der gør, at det emne, vi snakker om, har vi til stede, og derfor er det også mere end en telefonsamtale, så jeg har lagt den der sted imellem. Så det fortæller os noget om, det er varmere kommunikationsmæssigt, og måske mere effektiv måde at arbejde på, hvis vi kan mødes. Men det kan bestemt lade sig gøre. Og hvis vi så siger, at vi har en elektronisk backlog, men vi mødes fysisk ved en stor skærm, jamen så ligger vi et tredje sted, hvor vi siger, jamen vi har noget face-to-face
kommunikation, men vi er ikke et sted, hvor alle kan ændre alting. Vi har endnu ikke set den teknologi, hvor vi har en 100-tommer touchskærm med multitouch, så flere kan stå og flytte rundt på de samme ting. Det hører vi stadigvæk til i science fiction film og sådan noget. Desværre. Jeg glæder mig til den dag, det kommer, så vi kan slå de her ting sammen, så vi får nogle af glæderne ved at have nogle ting elektronisk og kan dele, men samtidig kan stille os op ved dem. Men der er stadigvæk en forskel. Og vi er stadigvæk, så der hvor vi er nu, er vi stadigvæk afhængige af en redaktør, som fører pennen eller fører keyboardet. Så siger Brian, der er kommet et spørgsmål. Ja, det er der. Et par stykker spørger omkring muligheden for at have både en fysisk og en elektronisk backlog. Kan du sige noget om fordele og ulemper ved at have begge dele, eller om det er et enten eller? I min bog er det bestemt ikke et enten eller. Jeg har flere gange været med til at anbefale et både og. Nogle steder vil man gerne have muligheden for at arbejde med backloggen i et elektronisk medie, netop på grund af, at man er spredt på forskellige lokationer. Men hvis hovedparten af et team sidder samlet et sted, så kunne der godt være en god mening i at sige, jamen så har vi toppen af vores backlog, det kunne være top 10 eller top 25, lidt afhængig af hvor store enheder det er, vist på en væg, så vores primære interessenter og så videre kan komme forbi og kigge og se fremdrift. Hvor er vi? Men samtidig har vi nogle af de muligheder, der er i de digitale værktøjer for at prioritere og omprioritere og lege med, og forskellige views. Det kunne være afdelt forskellige forretningsenheder, der egentlig gerne vil have en oversigt over, hvor deres elementer er prioriteret henne. Sådan nogle udtræk er nemmere at lave fra en digital backlog, end der fra en væg, hvor vi skal til at lave sorteringen manuelt. Så jeg vil bestemt anbefale både og jeg var ude på Oticon, og hvor de kører det hele i alle deres backlogs i Jira. Og der anbefalede jeg dem faktisk at tage deres programbacklog, som var niveauet over, og lave en stor væg, så alle dem fra andre enheder i virksomheden kunne komme ned forbi og sige, hvad er det faktisk for nogle elementer, I arbejder på. Fordi ellers så blev det sådan en lukket verden, hvor man skulle have adgang og have et link og noget for at kunne se backloggen, og det var ikke optimalt. Så man kan bestemt arbejde med både og, velvidende at det giver lidt overhead til product owneren. Hvis de sidder og arbejder i en digital backlog og arbejder med tingene, så skal vi i hvert fald være enige om, hvornår er den fysiske backlog så opdateret. Er det en gang om ugen, er det hver dag inden product owneren går hjem, eller er det hver morgen? Så er der nogle politikker, vi skal være enige om. Yes. Men det leder mig smukt hen mod den der lille cliffhanger omkring en anbefaling. Hvad vil jeg mene, man skal gøre? Og svaret er altid, det afhænger af, fordi det afhænger af den organisation, man sidder i, og nogle gange de rammer, man er underlagt. Jeg har været så heldig at arbejde på BF Kredit, hvor en del af tilhørende sidder her med jer. Hvor alle er samlet i samme hus, og hvor vi har arbejdet rigtig meget med fysiske backlogs. Jeg har også siddet hos Jabra, hvor halvdelen af mit team, de sad i Kiev i Ukraine. Jamen, der var vi ligesom nødsaget til at have et elektronisk værktøj og få det bedste ud af det. Noget af det, der hjalp rigtig meget det var, at vi faktisk inviterede teamet på besøg i 14 dage, og arbejdede sammen med dem fysisk i et helt sprint. Og så når vi så talte sammen over telefonen og sad med skærmen, jamen, så havde vi også en lidt bedre idé om, hvem var hinanden og hvordan arbejder vi sammen. Ja. Vi har fået det er egentlig mere en kommentar, men det kunne egentlig lige så godt være formuleret som et spørgsmål fra Allan, der siger, at en stor skærm i lokalet, om den giver det samme som en papirbacklog, bare den er stor nok. Så hvad er din holdning til det, Søren? Jamen man kan sige, hvis vi har en stor skærm, og at den altid viser backlog under forudsætning af det, så ja, i forhold til synlighed, så giver den præcis det samme, det er jeg enig med dig i. Til gengæld, hvis vi skal arbejde med refinement, og måske pille nogle elementer ud, og arbejde videre på, eller vi flere diskussioner, eller flere
personer, der skal arbejde med backloggen og flytte rundt og gøre nogle ting, så bliver vi igen begrænset af, at der er kun én, der kan styre det keyboard, som ligesom viser, hvad der er på backloggen. Hvorimod, hvis vi havde dem fysisk hængende, så kan vi være flere personer om at flytte rundt på nogle sedler på væggen. Og det var lidt den pointe, nu hopper jeg lige tilbage i præsentationen. Det er den lille forskel, der er på at have det helt fysisk, og så have det hængende på en skærm, men hvor vi er fysisk til stede i lokalet. Men det er tæt på, det er jeg enig med dig. Og hvis det er en stor 100-tommer, eller hvor stor den nu kan få den med touch, så vi kan flytte rundt på tingene, og sådan, så nærmer vi os, hvor forskellen er udlignet. Jeg har ikke rigtig set det endnu. Microsoft har flere gange demoet store touch-ting og sådan noget. Jeg har ikke set dem blive brugt i praksis endnu. Men det kan bare være mig, der har været uheldig. Yes, cliffhangeren fik lov at hænge et øjeblik længere. Det er fedt. Min anbefaling, og ja, som sagt, det afhænger af, hvad er det for en situation, vi står i som virksomhed. Men generelt, at som den enkelte PO, kan jeg snilt se en fordel i at have et elektronisk værktøj, så snart vi arbejder til at skulle arbejde lidt mere avanceret med backloggen. Når vi skal til at sortere, når vi skal til at måske have nogle forskellige views på backloggen, forskellige interessenter og sådan noget, så kan der være rigtig meget givet ud i at kunne sortere og filtrere og kunne alt muligt, som er meget nemmere med elektronikken. Men det kommer med en lille advarsel, eller hvad man skal sige, om at det er rigtig fedt at have basis backlog til at virke fysisk først, fordi der er noget læring i at arbejde med det og flytte rundt og arbejde med de basale ting i backloggen, når vi så kommer til det mere avancerede og får nogle flere behov, så kan det måske give mening at gå over i en elektronisk backlog. Og hvis man så vælger at have den elektronisk, så kommer vi lige tilbage til det her spørgsmål, der kom lidt tidligere om, giver det mening at have begge dele? Ja, det synes jeg i høj grad, det gør. Så hvis vi har den elektronisk, så have de højst prioriterede, eller det der er planlagt til det næste 3-4 måneder, hvor meget man nu kan se ud i fremtiden, så interessant at kan følge med i, hvad der sker. Og når man så arbejder med tingene, så sørg for, når I går ind til et refinement møde, eller sprint planning, eller Kanban planning møde, eller hvad I nu arbejder med af agile metoder, jamen så print de elementer, der skal arbejdes med ud, så folk får dem i hånden, og kan sidde og arbejde, kan lave noter på dem, og arbejde dynamisk med dem. Og så må vi acceptere det lille overhead, der er, så jeg fylder informationen ind i systemet bagefter. Og så sidst men ikke mindst, hvis det overhovedet kan lade sig gøre, så hold jeres sprintlog backlog på væggen eller tavlen. Der er så meget mere dynamik i at stå teamet sammen og diskutere, hvor er vi på planen, har vi gang i det rigtige, når vi det, alle de der ting, hvor det bliver meget nemt, hvis man sidder og kigger ind i en skærm, og så er det meget nemt at gemme sig og måske ikke kigge så meget, og man kan ikke fornemme, om der er nogen, der kigger på en eller ej. Og der er en masse energi og dynamik, der forsvinder, så hvis overhovedet muligt, så hold sprint-backloggen på en væg. Jeg har et team i øjeblikket, hvor vi diskuterer det her rigtig meget, fordi der sidder en ekstern leverandør, som kun er til stede 2 dage om ugen, og jeg insisterer på, at vi har sprint-backloggen på en væg, og så sender vi et billede til dem, hvis de endelig vil se, hvordan den ser ud lige nu. Og så prøver vi, at de giver en status på telefonen, eller sådan noget, inden vi går ind i daily scrum-mødet. Fordi der er bare så meget værdi i at have det hængende der. Og i bund og grund, det hele handler om, det er helt tilbage til det agile manifest. Det handler om individer og interaktioner frem for processer og værktøjer. Så vi skal tænke os rigtig godt om, når vi vælger et værktøj, som måske endda giver os en proces, men værktøjet må ikke tage over, og det må ikke gå ud over vores interaktion. Det skulle gerne hjælpe vores interaktion. Så brug det der, hvor det hjælper altså interaktion til at blive større. Og hvis det ser ud til, at interaktionen bliver mindre, så overvej meget kraftigt, om det er det, der er det rigtige for jer. Det var min anbefaling. Og så sad Brian og viftede med en sæd. Jeg skal lige høre, hvad han siger. Nej, det var egentlig bare interessant. Nu har vi de fire konkrete anbefalinger her. Jeg vil opfordre jer derude, deltagere, til lige at tænke på, hvis jeg har nogle spørgsmål til de 4 anbefalinger her, eller kommentarer til dem, hvis I vil udfordre dem,
så noter dem i chatten her. I får lige 1,5 minut til at stille spørgsmål, og i de 1,5 minut sender vi sådan en lille video, så imens I ser den her video, kan I lige komme i tanke om nogle spørgsmål og skrive ind, og så svarer vi på dem om 1,5 minut. Per, du er Agile Coach i konsulenthus Udelic, og du er instruktør på det første modul her. Ja! Yes! Det er så fedt. Formen er god. Det er fint, at det er en formiddag. Man kan holde tempoet højt, og man kan holde niveauet højt. Fedt for mig at blive bekræftet i, at der er andre, der står i samme situation. Så det er mig, der står og bræger ved tavlen. Så er det kursisterne, der lærer hinanden, stiller spørgsmål, kommer med praktiske eksempler fra deres hverdag. Så det er rart at erfaringsudveksle, det er rart at få nogle tips og tricks fra undervisere. Sådan noget meget konkret, man kan tage med hjem og arbejde videre med i sit eget team. Der er noget teori, noget undervisning i det, vi bruger det praktisk, vi laver en masse øvelser. Så prøver vi på at tage al den viden, teorien og det praktiske, vi nu har tillært os, og reelt at gå ind og bruge eksisterende cases, som kursisterne har taget med. Det er meget rart, at man ikke skal sidde igennem et slideshow på 47 slides og prøve at holde sig vågen. Man er meget op at stå, man er aktiv, ikke? Man rykker rundt, man prøver at parre op med nogle forskellige mennesker og så videre. Det er med til at skabe noget dynamik. Altså, det har været meget rart at møde nogen fra andre organisationer og snakke med dem om, hvordan de gør det. Det er meget dialogen, synes jeg, der er med til at gøre det rigtig godt. Kom forbi og vær med i vores masterclass. En fornyet inspiration. Ja. Godt. Vi er tilbage igen, og vi har fået et par spørgsmål i mellemtiden. En fra Bjarne. Du vil gerne høre lidt om, hvilket stykke software vi kan anbefale til at håndtere backloggen. Søren, har du en holdning til det? Jeg vil meget nødig sidde og komme med konkrete anbefalinger mere, fordi der kan være company policy og alt muligt andet, som gør, at man måske ikke lige kan få det værktøj. Jeg har set en række forskellige værktøjer, og fælles for dem, eller fælles for nogle af dem, det kan være IBM's Rational Team Concert, det der hedder Rally og andre, er, at de er sådan ret fastlåste og op mod Scrum. Så man kan nogle gange have svært ved at få lov at definere, hvordan skal vores backlog se ud, hvis vi vil fordele den i nogle forskellige kategorier eller sådan noget. Så kan man komme lidt op og slås med systemet. Så er der sådan noget som Jira fra Atlassian, det kan customiseres til alt, men det betyder også, at man skal være ret dygtig og sætte sig ind i et værktøj for at få det til at fungere optimalt. Og den sidste af de store er Microsoft Team Foundation Server, som jeg ikke har set så meget til. Så svaret er, at det afhænger af, hvilke systemer har I ellers, hvad skal det integrere til, og alt muligt andet. Så anbefalingen er at kigge på, hvad der findes. Vælg noget, der er så simpelt som muligt, fordi man får ikke brugt nogle hurtige muligheder. Her i Udelic bruger vi selv til at håndtere backlogs og andre små, hvad vi har gang i på tværs af vores konsulenter, hvor vi værksted hedder Trello, som er et simpelt, gratis lille værktøj, hvor man kan lave en backlog, og man definerer selv kolonnerne, og sådan noget. Til gengæld er der så en masse filtrering og mange ting, som de mere avancerede værktøjer har, som Trello ikke har. Så det må man prøve at vurdere, hvad der giver mest mening for en selv. Yes, flere spørgsmål? Nej, det skulle stå. Jeg tror, vi bliver nødt til at runde af herfra nu. Der er et par kommentarer derinde fra blandt andet Jesper. Du har en kommentar om, at som reference til anbefaling nummer 4, at den skal være fysisk. Der er noget med revisionskrav og sporbarhed og den ting. Jeg tror også, Søren, du var inde omkring de ting undervejs. Det er også en udfordring, vi møder mange steder derude, at der er behov for både dokumentationskrav og tracing af eksempelvis hvor test hører til, hvordan den enkelte ændring af koden er blevet testet og verificeret.
Og det er nogle af de ting, som kan påvirke beslutningen derude, som du også sagde tidligere. Så Jesper, det har du en god pointe i. Allan vender tilbage i sit spørgsmål her til spørgsmålet omkring den store skærm, om at backlog jo ikke behøver at være noget, der findes på den enkelte, eller ses på den enkelte udviklers PC, men kan være en stor skærm. Og du har helt ret, Allan, jeg tror også, jeg sagde det. Det gør selvfølgelig, hvis vi står sammen om en skærm, så nærmer vi os det at stå ved en fysisk tavle. Min oplevelse, jeg har prøvet det på gang, det er, at der meget hurtigt kommer mere fokus på skærmen, og om det, der bliver flyttet rundt på, eller hvad det nu var, lige bliver flyttet det rigtige sted hen, frem for at snakke om, hvorfor er det, vi flytter på det. Så der er en risiko for, at værktøjet får fokus frem for, at produktet får fokus. Så det er sådan en af mine anker. Men du har ret, det begynder at nærme sig hinanden, når vi så i en sådan situation. Og det er ikke sort-hvidt, og det er ikke fordi, jeg skal sidde og argumentere for, at den fysiske backlogs er det eneste i verden, for det er det ikke. Men det afhænger helt sikkert af behov. Godt. Vi kan lige nå til sidste spørgsmål her, inden vi finder en vinder i konkurrencen, inden vi lukker af. Og det spørgsmål kommer fra Torsten, der spørger, om der er et plug-in til Jira, som kan gøre den elektroniske visning bedre. Er det noget, du er bekendt med, Søren? Nu ved jeg ikke, hvad du mener med bedre. Det kan være mange ting. Der findes et utal af plugins til Jira. Jeg er bestemt ikke ekspert på området. Men Jira kan konfigureres temmelig hæftigt til at vise både Kanban-processer og Scrum-processer og alt derimellem. Så det vil jeg bestemt mene, der findes, men hvad de lige hedder, det ved jeg ikke. Godt. Vi siger tak til alle jer, der har stillet spørgsmål her. Vi når ikke mere i dag. Til sidst, vi skal gøre, inden vi lukker helt af, det er som sagt at finde en vinder af spørgsmålet. Og vi har haft gang i tombolaen og trukket lod blandt jer, der har stillet spørgsmål. Og vinderen af et klip til en Agile Masterclass blev Jesper. Så stort tillykke med det, Jesper, og du og de andre, I kan se, hvad sådan et klip kan bruges til inde på agileakademiet.dk under Agile Masterclasses. Jesper, vi kontakter dig for detaljer omkring det her. Vi siger tusind tak herfra, og jeg vil gerne takke dig, Søren, for at facilitere dagens webinar omkring den elektroniske og den fysiske backlog. Vi har kommende masterclasses her, som I kan se på listen her nu, hvor der er et masterclass om måneden. Den næste, som er lidt relateret, kan man sige, til snakken her om backlogs, handler blandt andet om, hvordan man bruger story points, forretningsværdi og risiko i arbejdet med indholdet i backloggen, altså på user story niveau. Så det er jo noget, som ligger lige i forlængelse af det med at få mest mulig værdi ud af jeres backlog, mest mulig viden og transparens omkring de user stories, som teamet skal arbejde med fremover. Så det er i hvert fald en masterclass, der er relevant for rigtig mange af jer. Derudover har vi et par webinars, eller 3 webinars faktisk i kalenderen her. Vi har det næste, 3. oktober, om SAFe og skalering. En introduktion til SAFe. Vi har i starten af november et webinar om product owner teknikker og forskellige aspekter på product owner rollen. Så hvis du er product owner, kunne det være interessant for dig. I slutningen af november har vi et om facilitering og forskellige persontyper, som lægger sig lidt op af et faciliteringskursus, som instruktøren her, Rikke Thomsen, også afholder hos Agile Akademiet. Så er du interesseret i det emne, så kunne du være interesseret i det her webinar også, vi holder i slutningen af november. Her kan du se en liste over de kommende kurser. Listen her er fra agileakademiet.dk, så i stedet for at læse alle detaljer her, kan du hoppe ind på hjemmesiden og se, om der skulle være noget for dig. Det var det, vi havde i dag. Tak til jer alle for deltagelsen. Vi håber at se jer igen næste gang, og tak til Søren for i dag. Jeg siger også tak. Tusind tak for i dag.